Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Dead Cells. I dag fortsætter vi vores run her, men jeg prøver at løbe en lidt anden vej end sidste gang. Lad os se. Vi har vores startersværd og vores starterbue. Og den første bane, den kan du ikke ændre. Det vil altid være det samme. Men derefter kan man godt... Nej. Sådan. Så jeg har øvet mig en lille smule, men det er jo med mine lidt bedre ting end det her. Det er en ordentlig pil, man skyder af. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde i dag. Okay. Der er ikke en secret dernede. Lad os se. Gå den her vej. Prøv at bruge min anden... mit headset i dag, i stedet for mikrofonen, der hænger foran mit ansigt. Så må jeg lige se til, om lyden er bedre. Eller vi skal lave noget om igen. Så jeg har lyden i mine høretelefoner, i stedet for ud af højtalerne. Okay. Sådan. Oh, I kan se derovre på den anden side af væggen. I kan se det der symbol, der blinker på den anden side af væggen. Det er fordi, der er en secret domme. Så man behøver faktisk ikke at slå på væggene for at finde ud af, om der er en secret. Jeg prøver at vise det, når ham her er død. Au. Lad os bare tage den der firebrand. Den er bedre end den her. Jeg kan godt lide, at jeg kan se vildt til ting på den her måde. Sådan. Hvor var det? Ja, se, når man kommer tæt på væggen, I kan se der ud for mine fødder hen ved væggen. Hvis der er en secret, så lyser den, når du kommer tæt på, så du behøver ikke slå væggene for at finde ud af, om der er secrets. Du kan bare gå hen til væggen, og så kan du se, om der er noget, bare ved at stå tæt på den. En flashbang. Tak. Okay. Sådan, jeg skal måske tage dem her. Sådan. Se, hvad der er heroppe. Sådan. Det er dejligt med de der passive skills, eller hvad det hedder. Så kan vi gøre sådan her. Okay. Så jeg går hen til væggene nu. Jeg prøver at gøre det til en vane, at gå hen til væggene og se, om de lyser. Hvad er der heroppe? Ja. Skill. Skill, det er de ting, jeg har på højre og venstre trigger. Dem, der står to ovenover og nedenunder nu. Hej. Værsgo. Sådan. Lad os se, hvad vi ellers kan finde. Der går en kut hernede. Yes. Her, der er et granat. Ej, det går helt galt. Okay, der er ikke noget der. Den lyser ikke. Den lyser heller ikke. Sådan. Ground pound. Så flashbang, det gør, at den gør dem noget skade, men den gør også, at de bliver stunned et øjeblik. Ej. Godt, det er banet, det her, hva'? Sådan som jeg kløder i det. Var der noget hernede, jeg ikke fik? Vi skal ind og se, at vi kan få det her. Det er rigtigt, jeg har ikke fået adgang til den der endnu. Der er ikke noget derovre, okay. Hvad har vi her? Der er en shop her. Har vi nogle penge? Vi har lidt penge. Ice Grenade vil være godt. Men det bliver nødt til at købe skill up her. Og jeg tror også, at han har mere health. Så må vi se, om vi finder flere penge. Jeg skal lige tjekke den væk hernede. Der var ikke noget. Lad os se, hvad der er heroppe. Det er den her vej, jeg plejer at gå. Promenade of the Condemned. Lad os prøve at se, om vi kan gå en anden vej i dag. Der er tre forskellige ruter, når man går... Når man går igennem, så vi har været der. Vi skal derned. Vi starter helt nede i bunden til venstre. Okay. Lad os se, hvad der er herovre. Vi har været dernede. Vi skal længere hen til højre. Her får vi gratis penge. Sådan. Prøv at gå hen til
til væggen og se, om der er noget. Se, der er en der. Nice. Nå, det var ikke rigtigt. Lad os se, vi kan komme op her. Og få den her. Frostblast. Vil vi have den? Nej, det vil jeg egentlig ikke. Jeg kan bedre lide den, jeg har nu. Ja, jeg ved godt, du vil have den. Sådan. Jeg bliver så glad, hver gang det lykkes mig at forudse, hvad monsteren vil gøre. Det er selvfølgelig det, man skal blive god til, men jeg er ikke så god til det endnu. Så man godt kan lide spillet, betyder det ikke nødvendigvis, at man er god til det. Jeg får simpelthen kun lykkes mig at komme forbi den første boss en gang. Au. Husk, når han gør det der udråbstegn, så er det fordi, han tænker sig at rulle. Eller angribe med skjoldet. Sådan. Der var en. Så det betaler sig at kigge, fordi de er alle steder, de der. Lad os lige gå ned og kigge først, inden vi går derover. Der er en. Okay, det her det er sådan vej, vi skal alle senere. The Toxic Sewers. I stedet for at tage til Promenade of the Damned, eller hvad den hedder. Ja, grib. Sådan. Havde du noget? Ja, så nice. Kan vi komme derop? Jeg tror godt, vi kan komme derop, men jeg er sikker ud, som om der er noget derop. Vi har heller ikke fået ret mange skill-ups endnu. Nej. Vi har kun fået én. Der er en gang derop i toppen. Lad os se, om vi kan komme op til den. Sådan. Så skal vi herop til. Så skal vi helt hen til højre. Trille, trille, trille. Har vi været dernede? Vi har været dernede. Og den der kan vi ikke komme til endnu. Okay, så det er den, der går til Oshiwari, som er den tredje rute, man kan tage. Så Promenade of the Condemned, der er oppe i toppen. Der er også en shop. Har vi flere penge? Lad os prøve at gå op og tjekke shoppen. Det kan være, vi har råd til at købe noget mere. Ellers så må vi se, hvad vi kan få på næste bane. Hvad kan vi ellers få her? Granater. Vi kan godt ice grenades. Dem kan jeg godt lide. Der fryser alting. Yes. Så lad os tage The Toxic Sewers her. Jeg tror ikke, jeg har vist jer. Men selvfølgelig, hver gang vi går fra en bane til en anden, så kommer vi her til stedet, hvor vi skal købe ting. Så lad os se, hvad skal vi... Undskyld, vi skal købe den der længere op, så vi kan have mere end en pose. Prøv at lægge mærke til, hvordan alt det væske, der er i den der store flaske, kommer ned i min lille bitte potionflaske. Det er ret godt gået. Men sådan er det jo i spil. Okay, så skulle den lige generere The Toxic Sewers. Okay, så der er sådan noget grønt vand over det hele, og det er selvfølgelig giftigt, det der. Så træder i det, så tager du skade. For søren. Vi kan simpelthen bruge vores nye bananer her. Kan vi kaste op? Det kunne vi ikke kaste op. Det var ikke det, jeg mente. Ikke sådan ligesom, det hedder hurgar. For søren. Er der noget herinde? Kan jeg rulle? No. Der er ikke noget der. Se, jeg har kun én. Jeg har ikke fået opgraderet mit våben overhovedet, så jeg kan næsten ikke noget skade. Prøv at lægge mærke til, at den der skorpion, den kommer op af gulvet. Det gør de hele tiden. Så det kommer hele tiden... Au, den kaster så poison på os. Alting hernede er poison. Den kommer hele tiden op af gulvet, eller nu og da, hvor de er rundt omkring. Der er fire heroppe. Så er de stunned. Der er ikke noget der. Vi kan give dem her lidt ild, så de går og tænker lidt over, hvad de har gjort. Vi har ikke været helt nede i bunden endnu. Lad os prøve at tjekke det bagefter. Åh, nej, nu tror jeg, at det der højsen, det var ikke så godt. Der er en secret åbenbart. Nogle gange så finder man den også bare ved... det er forkert knap. Ved ren held. Hvad har vi herovre? Der er en portal. Hvor er der det? Han skubbede med af den. Det var morsomt. Det er ikke så klart. Nå. Lad os gå hen og se, hvad der er herhen. Vi kan ikke komme op der. Der kommer en af de der gutter.
slutter han gift efter mig, fordi han er en bastard. Lad os prøve at se, hvad der er heroppe. Det er ikke sikkert, der er noget som helst. Kom op på det rør her. Ham her, når han dør, prøv at lægge mærke til, så dropper han sådan nogle æg, som springer i luften. Jeg har lige drikket min potion. Jeg har kun en potion, det er rigtigt. Det havde jeg glemt. Run! Burn, baby! Så er man sikker her. Oh, nice. Masser af penge. Jeg har en time der. 5 minutter og 38 sekunder. Okay. Så havde vi været helt op. Så kan vi godt komme ned igen. Ej, det var dumt. Det skulle jeg ikke have gjort. Okay. Hvad har vi så her? Lad os prøve at gå ned til venstre først. Der er gratis penge. Vi har ikke fået så mange upgrades endnu. De har faktisk gjort spillet sværere her, de sidste par upgrades. Det er åbenbart for nemt, hvad nogen synes. Ikke mig, men altså det er meningen, det skal være et svært spil. Nej, au, hvor skulle jeg hoppe hen der? En af dem, jeg har, det er en flashbang. Så der bliver de stunned, så står de skal sådan der et stykke tid. Sådan. Der var sådan noget der. Okay. Hej. Den rækker heldigvis ikke så langt, den der poison, den spytter. Men den går pænt ondt, når den rammer. Lad os prøve at gå op og se, hvad der er her. En af de der gutter. Jeg kan ikke lide dem. Sådan, så skal vi vente på æggen og springe i luften. Hvad er der herovre? Ingenting, det var en dead end. Og vi kan ikke, det hjælper ikke noget at gå ned ad den der, der har vi været nede. Okay. Ej, han sprang efter mig. en mad. Ups. Giv mig en mad. Ups. Sådan. Der var ikke noget der. Okay. Hvad er der her noget? Kig ned. Der er en af de der gutter. Så skal vi stunne ham. Der er en mere. Ej, han hopper efter mig åbenbart. Hvad ild. Så skal vi væk fra æggene. Hvad har vi dernede? Vi har ikke været dernede nu. Okay, lad os se. Der er ikke noget. Der er en portal der. Okay, lad os gå hen den her gang først og se, hvad der er herhen. Der kommer sikkert sådan en skorpion op på gulvet. Det gør der hele tiden. Og jeg mangler et våben og... Ja. Jeg mangler et våben imod ting, der flyver. Det kunne være godt at få det. Oh shoot. Det var mere held end forstand, at jeg overlevede det der. Sådan. Er der noget heroppe? Nej. Det er... Prøv at høre, når han går på dem her. Man kan høre hans fodtrin. Au! Så er det med meget skade, han gjorde den der flyvende dims. Jeg vil kaste den der dims, og så kommer jeg til at rulle i stedet for. Jeg har ikke mere potion. Okay. Ej, min ting var ikke klar endnu. Ej, han hopper efter mig. Hjælp! Hilfe! Okay.
Hvor har vi ikke været den? Vi mangler den ned stadigvæk her. Nej, gå nu ned, sådan. Okay. Ny. Brænder han ikke? Fedt. Lige hvad jeg havde brug for. Hvor er de hen? Brænd venligst. Tak. Okay, jeg har kun 39 hitpoints tilbage. Så det er ikke sikkert, at det her run det bliver så langt. Okay, nu har vi i hvert fald været over det hele her, så lad os løbe tilbage igen. Nej! The Old Sewers. Altså, der er stadigvæk en masse, vi mangler at udforske. Jeg har ikke så meget liv. Det jeg kunne gøre, det var at gå videre, men jeg har virkelig dårlige våben og udstyr og sådan noget. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at lede efter en shop. Lad os se, hvor skal vi hen? Vi kan prøve at gå ned herover. Det kan være, at det her det bliver min død. Ah, hvor ledigt. Hvordan skal jeg komme derover? Ja da. Kom med nogle flere monster på en gang. Sådan. Og han vil ikke brænde ham der, fordi han står i sådan noget væske. Så han vil ikke brænde. Du er kun flashbang. Og jeg kan ikke gå op og slå på ham. Fordi så tager jeg skade at stå i det der væske. Dø nu! Nej! Dø dog! Tak. Se hvad vi kan komme op her. Er der noget heroppe? Godt tænke mig at finde mad. Ups, det var ikke meningen at jeg skulle falde helt ned. Nej. Okay, der er en bombe. Du, jeg så ikke ham der. Han kommer op i gulvet. Åh. Nå, det beklager jeg. Så må vi se, om vi kan komme videre næste gang. Endnu længere. Så prøver vi at gå en ny vej. Næste gang håber jeg at få noget bedre udstyr. Det er ikke altid, man får godt udstyr. Så. Men det var det for i dag. I må lige fortælle mig, om lyden er bedre, når jeg har det her headset på. Og så ses vi næste gang. Pas på selv. Hej.